Ja, så vi har altså den humanistiske tilgang, det humanistiske fag, hvor det er spørgsmål om tolkninger, typisk. Og så har vi til lidt forsimplet, så har vi det naturvidenskabelige, hvor idealet netop, som vi nævnte, er en form for objektiv sandhed, man gerne vil have. Så den der naturalistiske, vi snakker om naturalisme, den ligger her. Så vi prøver at forklare det ud fra naturlove, eller ud fra noget, som ikke bare er, hvad vi synes, og hvad vi mener, og hvad vi tolker. Så vi observerer virkeligheden, og så siger vi, okay, hvordan fungerer det så? Herover er det netop subjektive tolkninger. Og nogle gange så snakker man som modpol til forskellige ting, blandt andet til naturalisme, også om konstruktivisme. Og måske primært det, der hedder social konstruktivisme. Og det ligger typisk i den her retning. Jeg skriver det lige her. Det er det ikke altid. Jeg skriver det herover. Og her er ideen. Herover, der finder vi. Der går vi ud, og så kigger vi på verden, og så prøver vi at finde ud af, hvordan er den. Så nu vil vi beskrive verden, som den er objektivt. Uafhængig af, hvem der kigger på den. Herover er ideen, at vi konstruerer i virkeligheden ting. En konstruktion. Vi skaber det selv, eller vi bygger det selv. Så vi konstruerer. Vi skaber selv. Typisk den der socialkonstruktivistiske tænkning, der er det sker igennem de der sociale interaktioner. Så det kan være normer i samfundet, det kan være sproget, der gør forskellige ting, det kan være forskellige andre ting. Det er det, altså vores virkelighed er noget, vi selv skaber. Den ligger ikke fast. Det er vores virkelighed, vi skal sådan køre helt ud. Det vil sige, den er ikke fastlagt. Den er også objektiv. Objektivt eksisterer der måske. Nej, objektivt. Så det er en konstruktion selv. Så for eksempel, der var en, der hed Thomas Kuhn i 60'erne, 70'erne, der sagde, okay, den her idé, hvis du er naturvidenskabsmand, så har du også valgt, hvad det er, du vil undersøge, for eksempel. Det kan også godt være, at hvis du gerne vil have en karriere inden for et eller andet, så er der nogle bestemte ting, du skal beskæftige sig med. Det kan også være, at der er nogle ting, man helst ikke skal beskæftige sig med. Det kan være, at der er noget, der giver point, eller noget, der ikke giver point. Og så kan det være, at der kommer nye generationer, så er der ligesom nogle andre ting derinde, for eksempel. Så det er ikke sådan så objektivt, som man måske mener. Så hvis nu... nogle gange så har der været snak om sådan nogle light sodavand. Måske kan de give større risiko for hjernesvulster eller sådan noget. Det er der nogen, der siger. Ja, en gang for, det er mange år siden, 20 år siden, der var der sådan en neuroforsker, så sagde, han havde kigget på det, og der var ligesom tendens til det, og han sagde, han vil aldrig drikke de der. Så det er meget bedre at drikke almindelig sodavand, så bare ikke så tit end de andre, men det er forskelligt. Fordi at der er nogle stoffer i, jeg ved ikke om det er aspartam, ja, som kunne give nogle ting. Så lad os nu sige, at Coca-Cola de siger, nu skal vi have undersøgt det her. Så nu ansætter vi en forsker til at prøve at lave undersøgelse til det. Så hvis forskeren han så kommer til Coca-Cola, og så siger han, ja, det er fandme rigtigt. Man får hjernesvulster af at drikke light sodavand, så det kan I godt droppe det der. Så får han altså ikke noget job igen ved Coca-Cola, vel? Så er han lidt på røven. Hvis han derimod siger, ja, der er sgu ikke noget sammenfald. I kan bare sælge til hele verden. I kan vise det her nu til alle, der ligesom kommer med den påstand, og så kan I sige, så jeg har et forskningsresultat, der siger, at der ikke er det der sammenfald. Så får han et job igen. Nu er det, jeg har overdrevet, selvfølgelig. Men pointen var her, at det er ikke så objektivt, som man tror. Der er nogle andre ting, der er i spil også. Der er noget med nogle normer, der er noget med alle mulige andre ting hele tiden på plads. Så når det er sociale forhold, det er så noget, der har med samfundsforhold, så det kan være normer. Sprog typisk er også en del af de der ting. Altså det er ordene, som bestemmer vores virkelighed, vil nogen sige. For eksempel alt det der med køn.
Så hvis vi har måske lidt om det kan jeg ikke huske, hvis man lægger her, så vil man sige, jamen det kan vi jo se, vi kan kigge på generne for eksempel, så kan vi definere det der med køn. Hvis man lægger rigtig langt, helt ud her, så vil man sige, jamen det er jo bare et ord. Hvad betyder det der mand? Det er jo bare et ord, vi har fundet på, kvinde. Hvis vi lægger noget andet i det ord, så er det ikke. Hvorfor skal jeg være begrænset af, hvad man engang mente, når man sagde mand? Vi kan da bare omdefinere det ord til at betyde noget lidt andet noget. Vi kan bare udvide betydningen af det, så er der ikke noget problem i det der. Eller i USA måske især, der er en racediskussion, og nogen vil sige, at der findes ikke flere racer. Race er bare et ord, vi har fundet på. Det er os, der laver nogle bestemte kategorier, og så putter vi folk ind i dem. Det er ikke en objektiv sandhed. Det er bare noget, vi skaber selv. Det er sådan de helt ekstreme tilfælde, og nogen vil sige nogle gange, at det måske lidt for langt. Men den der idé om, at vi konstruerer selv tingene. Herover er det en objektiv sandhed, fordi virkeligheden er på en bestemt måde, og det er den, vi undersøger. Så herover der ligger det fast. Det er netop ikke det objektive, det er ikke, hvad jeg synes. Det er, tyngdekraften er sådan der. Herover der er der ikke noget, der ligger fast. Vi kan jo ændre det. Måske kan vi ændre kønsrollerne, kunne vi ændre. Hvorfor skal jeg være sådan, som man var i 50'erne, hvis jeg ikke har lyst til det? Hvorfor det? Det er jo bare en bestemt historisk situation. Der er det sådan, at hvis du er mand, så bør du gøre det der. Det gider jeg det ikke. Hvorfor fanden skal jeg gøre det, kunne man sige. Det er bare en konstruktion. Det er bare noget, vi selv har fundet på. Der er ikke nogen objektiv virkelighed i det. Så hvis vi nu ændrer kønsrollerne, så kan jeg jo, hvis jeg kan få dem ændret i den retning, jeg gerne vil, så kan jeg jo være en mand på en helt anden måde, end jeg skulle være i 50'erne. Og arbejde hver dag og forsørge min familie, eller hvad det nu var. Det er vel det, man kan se sådan ret tydelig politik. Altså ud fra, hvordan er det, de forskellige partier snakker om noget. Yes. Altså, jeg kan huske, da DF var sådan, nu laver vi paradigmeskift og vi snakker ikke om integrationspolitik, men om udlændingepolitik. Ja. Og man kan også bare se det med, kalder man det Palæstina, eller kalder man det Hamas? Yes. Altså sådan, kalder man det folkemord, eller hvad er det, man siger jo? Yes, godt. Det er jo også en konstruktion til det her. Meget fint. Det er et godt eksempel på det. Altså det gælder jo om at få det sådan framet på en måde, som man gerne vil have. Ikke? Det er et rigtig gode eksempler, det der. Er det integrationspolitik, eller er det, hvad var det, indvandringspolitik, hvad var det, du sagde? Jeg sagde udlænding, men jeg tror også, at du sagde indvandrer. Jeg tror, at Inger Støjberg sagde indvandrer. Hvad det nu kan være, ikke? Ja. Så det er helt rigtigt. Så det ord, man bruger, det sætter nogle bestemte ting i gang hos folk. Så det er noget, der, og det gør det formodentlig, også i virkeligheden. Og her er tanken så, at det ikke bare sådan sætter noget i gang, men det er faktisk hele vores, hvis vi i hvert fald ligger langt herude, hele vores opfattelse af alting er baseret på det der. Det er i virkeligheden, det konstruktioner, det hele. Bare ord, som vi har valgt, skal betyde noget bestemt. Og hvis vi så ændrer dem, eller ændrer deres betydning, eller sådan noget, så ændrer vi også opfattelse af tingene. Eller det kan være samfundsnormer, for eksempel omkring køn, eller det kan være andre ting. Oprindeligt kommer det fra Kant i virkeligheden. Ikke lige den der variant. Men hele ideen om, at vi selv konstruerer virkeligheden. Så vi har haft lidt om Kant i etik. Men det han er mest berømt for, det er, i 1700-tallet, der siger han, i virkeligheden, det vi oplever, det er ikke virkeligheden. Det er ikke den der verden derude. Det er ikke den. Der er ikke nødvendigvis et bord, men jeg har oplevelsen af, at der er et bord. Jeg konstruerer. Jeg har min egen oplevelsesverden. Jeg skaber det, der sker herinde i virkeligheden. Så det er ikke en adgang til virkeligheden, jeg har. Det er en oplevelsesverden, jeg er i. Hvordan skal jeg kunne komme ud over min egen oplevelsesverden? Hvordan kan det lade sig gøre? Det kan jeg jo ikke. Så i virkeligheden ved jeg slet ikke. Der stinger en sig, taler han om tingene i sig selv. Jeg ved slet ikke, om det er et bord. Men der er stingfyr uns, eller som den fremtræder for os. Det kan jeg se. Og det er sådan lidt, så bliver det hurtigt lidt specielt. Men det er den tanke, som sådan set også findes her. Her der er vi oppe i, godt op i 1900-tallet. Så der bliver naturalistiske forståelse, når vi er tilbage ved Darwin og sådan noget, og så er det tilbage i 1800-tallet. Det her, det er en måde, man
typisk mange ser sådan her på det i dag. Ideen om at finde en objektiv sandhed, den er også inden for naturvidenskaben, vil man sige, og vi snakkede lidt om det sidste gang. Det her bare, den teori, vi har nu, er bare den bedste indtil videre, med den viden og empiri, vi har. Så det kan jo godt være om 20 år, vi finder noget nyt, som gør, at vi skal ændre på vores teori. Så de fleste videnskabsmænd i dag vil nok heller ikke sige, nu har vi sandheden om tingene. Det vil sige, vi har det bedste, vi kan levere indtil videre. Det er det, vi har. Så skifter det. Måske senere. Og her, hvis man kører langt over, så er det hele konstruktion. Så hvad skal vi sige her? Sidste del af 1900-tallet fra. Sidste del af 1900-tallet. Så småt måske i 60'erne, men sådan i 70'erne, så kommer det rigtig frem. Så det er relativisme, det her. Det er ingen absolut sandhed. Vi skaber selv vores egen sandheder. Det er jo et spørgsmål om perspektiver. Det kan godt være, at du mener det der, men jeg mener det der. Og der er jo ikke nogen absolut sandhed. Så hvorfor skulle dit synspunkt så være mere værd end mit synspunkt? Giver det mening, det her? Så det er en udbredt opfattelse i dag. Tingene er sådan der. Der er jo stadigvæk, vil mange nok sige, selvfølgelig er der tyngdekraften, og vi har fysikvidenskab, vi har alle de der ting. Men der er også en masse, der trækker i den der retning der. Ja. Hvad var det, du sagde? Årstallet var det? Ja, hvis man, der hvor det sådan for alvor kommer i gang. Det starter helt tilbage med Newton i slut 1600-tallet, men sådan, hvor det er rigtigt, så er vi oppe fra midt 1800-tallet. Jeg plejer at lave en tidslinje. Nu glemte jeg det, og nu er der næsten ikke plads til det, men det kan være, at vi kan måske lige liste en lille en ind her. Så det bliver kun lige et udsnit i forhold til, hvad vi plejer. Så hvis vi går længere tilbage her, så har vi renæssancen. Når vi kommer herfrem, så begynder naturvidenskaben især at komme lige så stille. Så vi har Newton, og så vokser den. Og når vi så kommer herop omkring, så har vi Darwin, det ligger sådan midt her. Vi har Newton her. Så naturvidenskaben, den kører bare opad her. Og når man er her omkring, lige omkring år 1900, så er der vel en del viden. Her går det jo vildt fremad her. Man finder ud af alt muligt. Man kan bygge stål. Eiffeltårn bygger man for at vise, hvor fantastisk det er. Titanic bygger man også. Det går mindre godt, ikke? Men på det tidspunkt, man bygger det, så er det jo det er skibet, der ikke kan synke. Så nu er vi så langt. Vi har ligesom fundet ud af alle de her ting. Man kan kurere alle mulige sygdomme. Man kan lave alt muligt. Når vi kommer lige herop omkring, kommer Einstein med relativitetsteori og en spor med kvantefysik og mekanik, så sker der nogle ting. Men ellers, inden det, så vil man sige, nu ved vi snart det hele. Der er nogle enkelte ting, vi lige mangler, og så ved vi det hele. Så har vi sandheden om naturen, om alle de her ting. Så er det rigtigt nok. Så kan I godt læse noget dansk litteratur og sådan noget. Men vi forstår det hele nu. Og naturvidenskaben stadigvæk, den har høj status her. Man bygger atombomber. Måske har nogen af jer set, Oppenheimer. Det er en rigtig god film. Den handler om ham, som ledede Manhattan-projektet, som var der, hvor man udviklede atombomber. Så videnskabsmænd har, folkene her, de har et stort høj status. Den forbedrer samfundet, der sker rigtig meget. Og så kommer der sådan en modreaktion, når vi så kommer op der i 60'erne og især 70'erne, så kommer der en anden reaktion. Så får vi 68-oprøret, og vi får hippier og ligestilling og sådan noget. Så kommer der nogle reaktioner mod alle de her ting her. Så du forstår virkeligheden sådan der, så ender man måske med en slags
opfattelser af ting. Og nu er det naturalisme og konstruktivisme, vi sætter over for hinanden. Man kunne også godt sige, det kunne også være sådan en fundamentalistisk religion, for eksempel. Så er der også en objektiv sandhed. Så er det bare ikke videnskaben, der afdækker det. Så står der måske i Bibelen eller sådan noget. Så der kunne man også have et andet syn end herover. Så herover er det, hvis vi kører helt ud, så er der altså ikke, der er ikke nogen sandhed, vi kan finde derude. Fordi vi skaber ting selv. Så lad os skabe dem sådan, som vi synes, det skal være. Ikke? Hvis vi mener, der er et problem med tingene, som de er, så kan vi gøre det sådan der. Okay, så du spurgte om forskellen på konstruktivisme og relativisme. Så konstruktivisme, det er ideen om, at vi konstruerer ting. Vi skaber selv ting. Relativisme, det er, når noget er relativt, så er det i forhold til noget andet noget. Så hvis det er sådan en absolut, det er lidt ligesom en matematik, måske, det er ikke mig, jeg kan huske. Men hvis jeg har en lineær funktion, skidt med det ellers, så kører jeg en tur i min taxa. Så koster det 30 kroner til at starte på, men så kører jeg 1 kilometer, så stiger den 10 kroner. Jeg kører 1 kilometer igen, så stiger den 10 kroner. Så stiger den 10 kroner, hver gang jeg kører 1 kilometer. Det er ligegyldigt, om jeg har kørt 4 kilometer eller 36 kilometer, så er det bare 10 kroner per kilometer. Så det er en absolut tilvækst. Det er bare et tal. Det er bare en fast tal, der ikke afhænger af noget som helst. Hvis det er en eksponentiel funktion, vi sætter penge i banken nu, og så får jeg en eller anden rente, og så spørger jeg, hvor mange penge får jeg egentlig i rente så om året? Men det er relativt, for det afhænger af, hvor mange, hvis renten er fast, hvor mange penge du har. For lad os sige, at jeg får 3% i rente. Hvor mange penge får jeg så? Er det 3% af det der beløb der? Eller er det 3% af det beløb? Eller er det 3% af det beløb? Så det ændrer sig. Så her er det relativt. Så når noget er relativt, så er det i forhold til noget andet. Når noget er absolut, så er det bare så. Så relativisme betyder, relativitetsteorien, det er jo en naturalistisk teori, men der er det også relativt. Den siger, at tiden går ikke bare af sig selv. Den går forskelligt. Den afhænger af dig. Den afhænger af, hvor hurtigt jeg bevæger mig i forhold til dig. Så den afhænger af noget. Så relativisme betyder, der er ingen absolut sandhed. Altså, at det afhænger af situationen, kan man sige. Så når det er konstruktivisme, så betyder det, at vi konstruerer det selv. Og dermed bliver det også, at der ingen absolut sandhed er. Så de hænger sammen, de to, men det er ikke præcis det samme. Jeg ved ikke, om det gav ret meget afklaring. Og ellers så siger I bare, når det er konstruktivisme, så betyder det jo, at vi ikke kan sige, det der er sandhed. Fordi det ene skaber det ene, og det andet skaber det andet. Altså, det er jo bare noget, der er skabt. Det er bare noget, vi selv finder på. Det er bare noget, vi selv laver. Det er ikke noget, som herover, jeg kan ikke sige, at tyngdekraften er noget, vi selv har fundet på. Ja, det kan godt være ordet. Men den her, den falder ned. Og det er ligegyldigt, hvad jeg synes eller ikke synes. Ikke? Den falder bare ned. Men hvad betyder ordet? Det er jo et ord, som vi ligesom tillægger en bestemt værdi. Så det er en konstruktion. Yes. Det er diskussioner her. Herover traditionelt, der er det en eller anden form for sandhed, man er ude efter. Og ideelt set, så er den ikke normativ, den her. Så er det bare sandhed. Uanset om vi synes, den er rar eller den ikke er rar, med gode eller dårlige konsekvenser, så leder vi efter sådan, som det er i virkeligheden. Det kan godt være, at jeg ikke synes, det er sjovt at hoppe ud af vinduet, så falder jeg ned og brækker benen. Men det er jo sådan, det fungerer. Herover der vil det tit være normativt. Vi var lige lidt inde på det før. Hvordan synes vi, det skal være, og så prøver vi at lave det i den retning der. Så for eksempel det der med idræt. Er der bare en eller anden form for objektiv forskel på mænd og kvinder, som gør, at vi kan kategorisere det, og i givet fald, hvad må den så være? Herover, jamen er det ikke rimeligt, at jeg får lov til at deltage på den eller den måde der? Er det ikke rimeligt, at jeg får lov at leve mit liv på en måde, jeg gerne vil? Så herover er det mere normativt. Det er mere, hvad er det, vi synes er det rigtige, vi gerne vil opnå? Herover, altså det her det er lidt for simpelt igen. Herover, der er det, hvordan er tingene? Så kan det være, at vi synes, det er sjovt, eller vi ikke synes, det er sjovt, men hvordan er de? Så det er to forskellige tilgange til det, og det er også derfor, nogle gange så støder det sammen. Fordi her er det ligesom et andet blik, man anlægger. Så de der mennesker, de skal da have lov at leve deres liv. Og herover vil man sige, jamen, der er nogle andre ting, der definerer, hvad du er. Det er
forskellige tilgange, men igen for simpelt. I praksis er det nok lidt om begge dele.